allergiske reaktioner og respirationsproblemer blandt din plads. Du kan aldrig vide, hvornår verden forandrer sig. Men øjenvidner fortæller, at symptomerne kom efter et voldsomt regn. Men når den gør, skal du være klar. Der er noget i regnen. En virus. Hvor skal vi hen? Ned! Vi er der om lidt! Kom. I sikkerhed her. Det er den eneste, der er eneste. Der er ingen, der må finde Rasmus. Han er nøglen til det hele. Jeg kommer tilbage så hurtigt, jeg kan. Nu er jeg. Nu er det gået 5 år. Far kommer ikke. Jeg blev ude på. Vi tager dem med. De ved, hvor der er mad. Alle blev slået ihjel, da regnen kom. Den var ikke ud med det samme, de nåede og smidte en helvedes masse ind i selvkrasset af. Du skal finde den bunker i den solnedgang. Det eneste, jeg er ansvarlig for, er Rasmus. Du tror, at verden er som før. Det er den ikke. Får du så skøj? Hvad fanden er I for et dyr? Du er smittet. Bare dens fod rødt vandet. Fuck med dig, Martin. Ej, hun der.